Det var sådan, man stillede op. Det var så ikke kun vikingerne, der gjorde det. De gjorde stort set alle på den tid. Det var den måde, man kæmpede på. Men det, som vikingerne så måske havde, som der ikke var så mange andre, der havde, det var Odins gave. Ulfhildir fyldt! Det er professionen til at gå igennem modstanderens skjoldhår. Ulfhildir fremad! Vi lægger mærke til, at det forreste vand bliver skubbet frem. Ulfhildir tilbage. Bred ud til skjoldhår. Så lad os få testet, om den der skjoldhår rent faktisk også kan flyve. Så det har jeg bedt sværdkammer om at blive hjælpe. Sværke. Sværke, du skylder mig en tynd mjød. Jo. Det tror jeg er godt. Er nogen, der tror, de kan? Ja, hvem er det? Nej, stop! Det hører de alle sammen.